We want to play a number called The Night. The Night. The Night. The Night. Okay. Vi starter nu. Og 1 and 2. And 1, 2, 3, 4. Det starter nu. Så mister jeg mit tog. Og mister mit job. Jeg går nok op. Jeg tjener så godt. Som vi kan få mig lidt. Ej, fuck, jeg kan ikke gøre det. Jamen, nu er vi ikke med. Cool, vi skal altid lave. Så det er cool, så lidt. Nu hører vi faktisk ikke sådan. Vi har set ikke med tid. Du fik godt noget. Nej, for det bliver mig lidt. Okay, men kan vi ikke sætte det her så? Kan vi gøre lidt med? Simon, bare start. Du filmer. Den filmer, tror jeg. Her er godt. Hvad? Vi skal med. Jeg kom ned på scenen. Så mister jeg mit job. Og mister mit job. Jeg tænker, at jeg skal have sagt op til min kæreste, så jeg kan blive. Jeg må sige, at det er rød, vi ser morgen. Godt for os selv. Jeg træder altid pæt, og det er jeg for med. Jeg må sige dig, og du giver mig. For jeg er nødt til at se. Jeg så i mit øl. Jeg har helt lort. Sammen op og bidt i det. Og det er nyt øl. Jeg har nok ikke noget sammen op og bidt. Og det er godt at gå lidt bidt i den og gitt. Og det er med nyt øl. Og når jeg prøver på at kigge. Nu har jeg set. For jeg selv. Lige i hovedet. Lige in the face. Igen. Lige in the face. Igen. No, yeah. No way. Så det lige øl. Jeg kommer ind i svigt. Jeg var Nicky Kjær. Nick. Og Kjær. Og når jeg prøver på at kigge. Jo, for jeg skal